Hej venner, det er tid til ugens første video-upload. Yay! Og indtil videre i den her uge, der skete det her. Uha, Philip! Pas på, de ikke ryger af! Så hvem er den mest populære af os? Mig selvfølgelig! Men lad være med at se det til de andre. Vil gerne have nogle tips til, hvordan man kan blive virkelig populær? Eller hvordan man ikke kan? Nu skal vi snakke om at være populær i det virkelige liv. For mig og Pauline, vi har et par tips, for vi ved nemlig alt om det. Først og alt, du ved, du må have på mere sminke. Okay, så du ved, at en af de vigtigste delene af at blive pæn og populær er øjenbrynene, selvfølgelig. Ja, jeg bare tuller. De som mener at popularitet handler om makeup forstår jo ingenting. Og hvis du gerne vil være populær, så skal du selvfølgelig kunne danse som en cheerleader. Woohoo! Nej. Faktisk så er dans ikke nøglen til popularitet. For at være populær trænger du tusindvis af venner. Og det er let om de alle er online. Men det vigtigste, pas på at skjemaet ditt altid er fullbooket, så du slipper at møte dem i det virkelige liv. Hej, beklager, jeg kan ikke. Jeg har ikke tid. Hvorfor? Ja, du ved, jeg er bare så populær. Okay, så det er egentlig ikke en god guide, eller hvad? Julie, hvad kræves for nogen for at være populær hos dig? Jamen altså, det er virkelig vigtigt, at personen er venlig og altid er der for dig. Og så skal han eller hun være virkelig omsorgsfuld og have et stort hjerte. Og jeg kan rigtig godt lide mennesker med en god sans for humor. Jeg tror ikke, popularitet er vigtigt. Jeg mener, så længe du har gode venner og familie rundt dig. Det er det, som er vigtigt for mig. Jeg trænger ikke at være rundt populære folk for at føle mig vigtig eller for at få en godkendning. Men altså, jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Der er ikke noget, der gør dig mere populær end bare at være dig selv. Senere i den her uge, der hænger jeg ud med Pauline og Philip. Og der snakker vi om frenemies og hvor afhængige vi er af vores telefoner. Hej! Så hvordan kan du se forskellen på en sand ven og en frenemy? Lad os tage et kig på nogle af vores Disney Channel venner. Og lad os starte med Ludmilla og Violetta. Ludmilla, Violetta, don't make me waste time. What is it? Se, hvad jeg gør dig til, min skat. Ej, jeg skal få dig til at glitre ligesom mig. Husk, du kan subscribe til kanalen ved at klikke her, og du kan se endnu flere sjove videoer lige her. Vi ses meget snart igen. Hej hej!